Folk i reklamebranchen spiser sushi. Rødhårede piger har et virkelig hissigt temperament. Blondiner er super dumme. Kronometer afprøver dine værste fordomme. I denne uge. Alle hiphoppere ryger hash. Det gør de ikke, fordi vi ryger deres hash. Altså, de fleste hiphopper vil gerne ryge hash, men så får vi fat i det, og så... Fuck den danske cannabis- og hash-politik. Den er jo fuldstændig fjern og under al kritik. Næsten alle ryger hash ifølge min statistik. Eller var det bare de forkerte venner, jeg fik? Jeg hedder Johnny Hefty. Jamen, jeg er den næsten alt rygende, så længe der er hash i hvert fald. Michael Jøen fra Aarhus. Jeg hedder Nieren, og jeg er fra Aalborg. Hej børn, det er mig, der er Johnny Hefty. Jeg har lidt bronkitis for tiden. Jeg er ved siden af, har jeg min mad. Jeg er Jøden, din allergisk haffen med hash. Kender I eventyret om Charlie Baba og de 40-20 bonghoveder? Vi står herude i Chiefman Studio, ude i Vandløse, og der bliver der kun lavet heads ude, så bliver der indspillet lidt, og der bliver røget en masse joints. Men man kan ikke ryge alle joints indenfor, fordi så lugter her jo Café Nemo-land. Så i stedet for, så står vi så ude her på vores lille svalegang, og hvis man kigger ud over den, eller kigger ned i sådan et lille hul, der er, så er Johnny Hefty netop nu ved at tilføre et ekstra joint lige. Og nu ligger der cirka 70 joints skøjet dernede. Hvad kalder I stedet der? Joint-kirkegården. Det er meget, døde pindes kirkegård. det er meget kendt for, fordi jamen, netop der er den der historie om, altså hasser i hele København, de går jo og leder efter den, fordi de hører, at vi ryger ikke helt til bunden der. Altså. Vi er ikke sådan nogle fattige rygere, så vi efterlader gerne lige sådan en lille kælder. Så hvis man så en gang rigtig mange af den ryger, så kunne man tage ud til taget her i Vandløse, og så kunne man nok samle 3 gode chillermer, vil jeg sige, hvis man tømte alle de der. Jeg tænkte på at lave sådan en konkurrence, hvor man så kan vinde et skattekort, som så viser vej ud til Joint-kirkegården. Fordi vi ved, der er mange, der er interesseret i at finde Joint-kirkegården. Noller Tot, de stod og fedtede med en hjemmerulle. Men Noller Pot, de havde stjålet fra den store stykke ulv. Han gik om kul, da han fik en røv fuld af den lille hirvata. Jeg spurgte, har der noget has, han svarede. Jamen, Nieren, han lever ude og skide her klokken 11:15. Og... Ej, klokken den er, hvad? Den er 11:15. Ja, 11:15. Og vi har lige været ude og ryge en dejlig joint. En lille morgenfe. En arbejdsmotivator, som vi også kalder den her ude i studiet. Men ja, der har i hvert fald været masser af julegaver i den lille joint der. Så den er god, hvor vi smiler. Hjælper det på arbejdet at ryge en joint? Nej, de hjælper på rysteren. Nieren har der røget hver eneste gang. Vi nogensinde har været sammen, har vi der røget en joint. Ja, vi har aldrig nogensinde været sammen uden at ryge hash. Og jeg har da kendt de der mennesker, der bare står op 1:00, og så sidder de hele dagen bag nedrullede gardiner og ryger en masse bong, og så går de i seng. Og det er sådan set det, deres liv består af, altså. Og hvis det var sådan, som mit liv det kom til at se ud af at ryge hash, så ville jeg da helt sikkert også stoppe. Men altså, vi lever jo et aktivt og et godt og sjovt liv, som vi er rigtig glade for. Så derfor, så længe det ikke er nogen hindring for os at leve det liv, som vi gerne vil leve, så ser jeg ikke nogen grund til at stoppe. Børn, lad os ryge os en stor fed pind, mens vi brænder den. Fortæller vi historier som H.C. Andersen. Eventyr om en vampyr, der plejede at suge blod, men en suge Dracula et bonghoved. Efter at mit liv er blevet mere og mere sådan fuldtids hiphopper, eller at det er det, jeg går og betaler husleje på lige nu, så... Altså, det er først der, jeg begyndte at ryge, sådan også rigtig, rigtig meget. Det sælger jo plader at være kriminel. Der er ikke nogen, der er blevet klogere af at ryge en joint, vel? Men du tænker på en anderledes måde. Når vi står derude og står lige og deler en joint, og står og har grineren på, og står og brainstormer lidt, så er det er der mange af de gode idéer, de kommer, når man står og har lidt socialt fællesskab sammen. Men det er jo sådan lidt et hippie-stof i virkeligheden, hash. Jamen, vi er jo heller ikke krigere. Altså. Jeg kan godt konstatere, at hashrygning er en del af vores omgangsform. En måde at være sammen på, og en måde at have det sjovt sammen på, og slappe af på, og være kreativ på, og hygge sig sammen. Men ryger I hver dag? Ja. Det er altså virkelig sandt. Vi er rapper, og vi elsker hash!